Velkommen til podcastserien Øl og Mennesker fra Beer Stories. Beer Stories er normalt en YouTube-kanal med ølhistorier og instruktionsfilm til hjemmebryggere, men mange af de interviews, jeg laver, er rigtig gode til podcastformatet, og du finder dem alle sammen lige her. Interviewet her med Jens, det findes i to udgaver. Der er den fulde udgave, hvor han snakker det første kvarter om selve brewpoppen og det med at have en brewpop, og det sidste kvarter, 20 minutter, omkring øl og jul. I den version, I ser nu, der har jeg klippet det forreste fra, så det her det er kun øl og jul. Værsgo. For at dreje det lidt over på maden, hvad er det så, øl kan, som vin ikke kan? Når man tænker på forskellige retter og forskellige typer af mad. Ja. Jeg vil heller gå en anden vej at sige, at meget af det traditionelle danske køkken er jo et bondekøkken. Ja. Eller landmandskøkken, om man vil. Ja. Og det er jo drevet af relativt fed, tung mad. Ja. Af gode grunde, fordi folk knoklede jo hårdt i marken, eller på landbruget. Og det afspejler det kan man simpelthen se. Og der er det ikke alt vin, der lige matcher det, så for mig i hvert fald. Nej. Så man kan sige, hvis vi tager ud de danske, klassiske danske, altså, lad os tage nogle af dem, bare for at det er lidt let at forklare. Altså sild og rioja, det lyder jo fjolle. Mm. Altså, det passer sgu ikke sammen. Nej. fordi sild, øl og snaps har jo bare en, måske fordi vi vokser op med det, skal jeg ikke sige, men i hvert fald, når du bruger eddike i mad, eller så vil jeg sige, når du marinerer, eller altså, asia, rødkål, alle de her ting. Ja. Der skal man altså op og have fat i nogle af de meget, meget kraftige amarone-vin, hvis man virkelig vil, hvis man virkelig insisterer på, at man skal have vin. Ja. Hvor øllet passer sindssygt godt, fordi det går godt i spil med den her sure og det syde og det fede. Ja, men det er også noget med bitterheden, der kan rense paletten også til, altså man er klar igen, ikke? Jo, altså hvis du lige tager sinden med det, der synes jeg jo, altså en altså nu er jeg jo et humlehoved, ikke? Ja. Altså jeg er jo blevet bitterblind gennem de sidste 20 år, ikke? Så jeg elsker IPA og en sildemad, det synes jeg er en god snaps. Ja. Med en pilsner og en sild og en snaps, det er en fantastisk sammen, ikke? Ja. Og det samme gælder med nogle af, altså til lam, synes jeg, IPA er et indlysende valg, det står sindssygt godt sammen. Ja. Og så er sådan en masse retter, hvor jeg vil egentlig sige, der er mange, altså, det er jo der er en grundlæggende regel her, hvis du har fed mørk mad, så tager du en mørk øl med en høj alkohol. Hvis du har noget fed lys mad, så tager du en lys øl med høj alkohol. Ja. Hvis du har en mager, så laver alkohol. Det er sådan en grundregel. Jo, det er en af dem, men altså i virkeligheden også kan man til at sige, eller hvad synes man selv? Ja, og det altså, er der også noget med. Ja, for i nogle gange kan man godt få sådan en næsten skematisk opfattelse af, når man kan kun få den her til den her præcis, ret. Og, ja. Det synes jeg sgu er lidt fjollet, ikke? Men, altså, men jo, fordi nogle gange, der er jo nogle ting, der ikke passer sammen. Ja. Jeg tager en meget, meget kraftig mørk øl med høj alkohol, altså en porter eller en yndlingsølse, næsten den barley wines, ikke? Ja. Til en grøntsagssuppe eller en meget spæd fisk. Altså, det er måske ikke helt rimeligt over for noget, hverken øl eller mad, ikke? Nej, det er rigtigt. Men specielt til fisk, så mange fiskeretter, der synes jeg, at en vedøl er fremragende. Ja. Hvis ikke den er alt for parfumeret. Men det er bare mig. Ja. Jeg er ikke så pjattet med de belgiske vedøltyper. Nej. De har lidt mere dominerer, ikke? Sådan det der korianderfrø. Ja, præcis. Ja. Ja. Hvem sammensætter menuen her? Det gør, altså, det gør køkkenchefen. Og det er primært vores køkkenchef, Jack Forsman. Okay. Det er Jack, der styrer menuen. Ja. Men som sagt, man skal være skarn, så man har en god idé at give til Jack. Og det gælder både mig eller brygmesteren. Ja. Og altså, når der er mange, altså uberagtet, at jeg ikke har nogen som helst baggrund i køkken, der er masser af holdning til det, jeg synes er god mad. Ja, det er meget godt. Ja. Men hvad hvis vi sådan lige drejer op julemaden, og tænker på den her typiske julefrokost. Vi starter med sild, og så har vi noget pålæg, og så kommer der noget varm mad, måske noget flæskesteg eller medister og noget grønlangkål. Slutter af med noget måske æbleskiver eller ostebord og sådan nogle ting der. Ridsalermang. Ja. Så hvordan skal man tilpasse sin ølmenu? Fordi der er sådan set mange forskellige typer mad.
Så der skal man virkelig have en helt ølmenu til julefrokosten. Altså man kan sige, når vi tager vores juleindretning, som er vores julefrokost, som også starter med fisk, men så er det de lette typer, vi tager pilsneren, og vi tager hvedeøl til, jeg er nødt til at sige, og i min oprindelige tanke var hvedeøl en øl, der kom om sommeren og aldrig om vinteren. Ja. Sådan har danskere det ikke. De er vilde med hvedeøl, også om vinteren. Ja. Men der vil jeg, hvis vi sådan taler den hvedeøl til fiskebordet, der vil jeg altså foretrække det mørkere. Så okay. Snakker Weizen-typen. Ja. Hvad er Snyder Weizens mørke hvedeøl-type? Nogle af de dunkle. En dunkle Weizen. Ja, nogle af de dunkle Weizen. De passer sgu meget godt, fordi de ikke er så bedre. Nej. Og de har det fyld, der passer rigtig godt til sild. Ja, fordi sild har jo også en vis fyld, altså, kan man sige, også en vis power, så der skal også være en øl, der matcher på en måde. Så altså, en dunkle Weizen, det kunne nok være rigtig godt. Personligt foretrækker jeg en pilsner. En god pilsner. Ja. Og så snart. Også med noget malkrop og sådan noget, ikke? Ja, man må godt have en bare lige, altså den må godt have en fylde. Ja. Og det kan også være mørk, dunkel lager, lige så godt. Ikke? Ja. Og så kaster vi os over, så er det flæskestegn og rødkål. Ja, med pålæggen, rullepølsen og sådan det mere klassiske, egentlig danske pålægsbord. Når vi tæller det afskårende pålæg, det er jo et godt ord. Ja. Der er jeg til i dag. Men det tror jeg ikke, man skal sætte mine ord på gode varer, men jeg tror, at rigtig mange vil sige, den er måske sådan lige lidt på kanten, ikke? Men en krødret rullepølse, synes jeg jo, i dag smager sindssygt godt til. Ja, men den renser også paletten igen med alle de humler. Lige præcis, lige præcis. Men når vi begynder at arbejde altså, med de luneretter, der synes jeg, der kommer tysk rødkål eller asia, ikke? Ja. Og der kan jeg godt lide kraftige dubler. Altså mørke dubler er min absolut foretrukne til varm julemad. Så der er vi over noget belgisk også, hvor der er noget, præcis. Hvor der er noget krydder og... Personligt foretrækker jeg i en helt ren belgisk dule type, uden krydderier. Altså jeg er ikke meget for at putte smak her i øl, men det er bare mig. men gæren, den belgiske gær, den gør jo lidt, den har noget jord, den har noget krydder og noter. Frugt og bær. Og så er den jo ikke specielt bitter. Nej. Det er jo meget, meget lidt lav bitterhed, der er på faktisk i dubler, eller tripler, hvis jeg skulle sige. Jeg vil sige mange, der er sådan enkelte tripler, man sagtens som må man sige. Ja. Og måske mere, og uden at på nogen måde, og vil starte en debat om MeToo, eller noget som helst omkring. Mange kvinder har prøvet at sikre en bitter øl. Nej, der er min kone en af dem. Ja, altså min kone også en af dem. Ja. Og der kan du, altså de belgiske øltyper faktisk være et rigtig, rigtig godt alternativ. Ja. Altså både blonden, trippen eller dublen, fordi de ikke er bedre. Ja. Hvad med en dobbeltbock eller sådan de mere klassiske tyske? Ja, det er jo fandme også godt. Ja, det er også. Jamen, det er det. Ja. Men jeg tror, uanset hvad, hvis vi tager julemad, hvis der kommer alkohol på, altså hvis det øger alkoholmængden, så står det rigtig godt til nysgerrig pålæg og sind. Altså, det er det. Ja. Det er rigtig godt modspil. Ja, men når vi kommer over til det varme retter, så bevæger vi os lidt over i noget lidt mørkere og lidt tungere øl, men stadigvæk klassisk. Altså det belgiske og måske det tyske... Jo, eller også de mørke lagerøl. Altså. Ja. Ja. Er der jo talrige... Der er gudskelov også kommet rigtig mange lager, eller pilsner på markedet. Det begynder at blive moderne igen. Det er fantastisk. Det er det. Jeg har altid godt... Vi har altid brugt pilsner eller lager. Ja. Nu er det en dunkel, altså dunkel, en kraftig dunkel lager. Det eneste, jeg kommer til at tage, er 47, som lige i den stilart. Ja, den røde ude af tuber og vel også en dunkel, ikke? Altså, jo, og det er en gænder. En gændertype. Med ikke en rød tuber, en gammel tarsbær, de gamle dage. Ja. Eller 47, som jeg synes, er øvrigt af en fremragende øl. Ja. Men det er den type øl, der kan være rigtig spændende. Altså mørk, kraftig pilsner, kan være rigtig godt, også til nogle af de tungere juleretter. Ja. Personligt foretrækker jeg til de belgiske, lige vil sige til den type mad. Ja, og der er lidt syre, men de er også lidt mere julet sådan. Altså hvis mange bryggerier de kaster sig over en ny type juleøl, så bruger de ofte en belgisk. Ja. Det er jo ligesom det med det er basis, ja. Og så kommer man i gang derfra. Ja. Ja, så hvis vi går over og snakker desserterne, altså ostebordet for eksempel. Ja, men ostebordet det er porter, stamp. Porter, stamp. Det er indisk betalning, og det er ikke engang noget, jeg finder på. Nej. Altså stavn og porter er ufattelig godt til østers blandt andet, men altså også til kraftige oste. Ja.
For en del år siden var der sådan nogle af de her gastronomer, der ligesom prøvede at lege med, hvad passer bedst til ost. Og så 3 år træk var der ingen tvivl, det var porter og stout. Ja. Der gik til en Stelton-typen for eksempel. Altså de her kraftige, mørke skimmeloste. Der er porter og stout indiskutabelt det bedste. Ja. Og jeg har prøvet at argumentere for det masser i mange år i min egen familie. Både med vin og mad til juleaften. Ja. Min mor er kok, og da hun stod for køkkenet eller maden, der serverede hun de bedste brødvin juleaften, fordi det skulle fandme være luksus. Mm. Så vi fik de der gode Pinot Noir fra Bourgogne til vores julemad, som jo for fuldkommen forsvandt i rødkål og kæser. Ja. Det kan man ikke. Nej. Så det lykkedes mig at skifte. Så vi bruger tunge belgiske til julemaden. Ja. Men vi skal sgu da ikke snydes for den gode Bourgogne. Altså, Pinot Noir, det skal vi tage bare bagefter. Ja. Altså, det der glas, som sidder i sofaen lige og sunder sig. Ja. Er det fint. Det er rigtig fint. Og sammen gælder osten. Hvis man prøver, det kan alle prøve. Hvis du er vant til at invitere vennerne ind en fredag aften på noget tapas-agtigt, sådan ost, pålæg eller andet. Ja. Sådan ostebord. Så prøv for sjov bare en enkelt gang at erstatte rødvinen med gode porter, med gode stout. Ja. Fordi det passer langt, langt bedre. Snakker vi i sådan en imperial, så vi er oppe i en 8-10%, eller skal det være 6-7? Hvis det er fredag, kan man jo godt. Ja. Nej, det synes jeg, at, ja, jo kraftigere ost, jo kraftigere øl. Ja. Så det giver god mening. Kan man finde en double imperial eller en Baltic Porter, altså det er jo fantastisk. Ja. Og så til, hvad hvis man har, når man så har sat sig ved, altså efter selve julefrokosten, så sidder man der og hygger lidt, der kommer lidt småkage på bordet osv. Og så er det sådan, at man bare sidder og nipper til. Hvad skal man så have der? Barley wine. Altså, resten af huset kan sagtens sidde og nippe til deres rødvin, eller ja, eller portvin, eller ja, ja. Og så barley wine. Jeg elsker portvin, så det er ikke for at udskamme noget andet. Nej, det gør jeg også. Det drikker mig. Ja, det gør jeg også. Men sådan en barley wine, det er jo sådan en winter, det er en winter ale, ikke? Det er jo den her fyldige, kraftige øl, som er, jeg synes jeg, sådan en øl, der næsten er blivet, som jeg sidder i lænestolen og glider sig over livet. Ja. Og man får lidt varme i kinderne og blød i øjnene. Ja, nemlig. Ja. Konen bliver smukker. Altså, der er rigtig mange gode ting at sige en barley wine, ikke? Og det synes jeg. Jeg synes, det er en fantastisk måde at runde aftenen af med sådan en podcast. Vi skal kun købe to. Ja, og det er jo typisk ikke sådan en, hvor man drikker en hel del selv, men nej, det kommer man får en lille glas, og man deler et par stykker. Ja, lige præcis. Det er en udpræget nydelse, selvfølgelig. Ja, ja. Vi lavede en barley wine på Brooklyn for 3-4 år siden, som vi lavede på Pustasia, fordi vi var en lille bryggeri. Og den sidste Pustasia, den her, der er sådan en US barley wine til. Ja. Det var sådan så god, jeg overvejede at tage den med hjem til jul. Øver til jul. Men selv i min husholdning er 12 liter, eller 50 liter barley wine, altså lige i overkanten til julen. Ja. Så det bliver ikke den. Hvad så med risengrøden? Den klassiske, vi skal huske vores børn, kan godt lide risengrød. Ja. Og der er hvidtølen. Hvidtølen er fantastisk. Ja. Og den er også voldsomt sød, så tænker vi voldsomt, altså søde øl igen til risengrøden. Ja, men lige sidst risengrøden, det er sød øl. Altså, jeg synes, hvidøl er fint. Ja. Jeg kan sige, at jeg har altid slået slag for, at vi skal lære os på at drikke hvidøl. Ja. Fordi maltose, altså det der maltsukker, er jo betydeligt sundere end det hvide sukker i cola og Fanta. Ja. Ramsinland. Ja. Så jeg har altid argumenteret for, at mine børn skulle drikke hvidøl. Jeg skal lige passe på med alkoholprocenten, for der er nogen. Nå, men det er jo, men vi taler altså med helt gammeldags uden noget. Ja. Jeg kan sige, at mine børn kan ikke lide vildt. Nej. Jeg kunne ikke lide det i hvert fald. Der er to af vores, der kan. Jeg hævder, at det er noget, de har fra moren. Det er i hvert fald ikke for mig. Men ud af det er det faktisk en god idé. Altså lige præcis risengrød og vildt, det er jo fint. Du behøver ikke noget alkohol til det. Nej. Nej, men jeg synes stadig, det er dessert. Altså nu vi taler desserter. Ja. Men så er du risengrød, ja, vi spiser risengrød. Ja. Og der vil jeg faktisk gerne slå slag fra en øltype, som faktisk er rigtig sjov at drikke til. Og det er jo krigen.
Ja. Altså den belgiske kirsebær type. Ja. Og der vil jeg altså anbefale mig på lidt på opdagelse, fordi nogle af dem er jo meget, meget sure, ikke? Altså, jo, der kan være stor forskel på meget stor. Hvis man ikke er vant til sure øl, så skal man ikke tage den der. Så skal vi ikke tage den til resonemanget. Ja, det synes jeg jo heller ikke vil passe. Jeg kunne lige sådan komme og sagt, hvor er søde. Der er nogle, ja, der er nogle, Lindemann, der er nogle, virkelig nogle lækre, gode, belgiske kirsebær. Ja. Man kan jo prøve det. Ja, ja. Så altså, kan man altid have portvinen sådan af, som back up. Ja. Eller en porter, dem vi synes jeg også går udmærket til en risiko. Jamen det, okay, det har jeg faktisk aldrig prøvet. Så det kunne jeg sagtens forstå. Ja. Men jeg tror med den der kirsebærsovs og alt det der, sådan alt det andet. Ja, det bliver sødt i sødt måske. Ja. Ja. Så hvis man kunne godt forstå med syren fra en krig, den kunne. Jamen det, ja. Den har jeg prøvet. Ja. Og det synes jeg er lækkert. Ja. Men altså, det er ikke en cantillon, vi taler om. Nej. Altså, en mortsubit krig er jo billig. Det kan man købe de fleste steder. Ja. Og så kan man jo prøve det. Ja. Og det synes jeg faktisk er ret godt. Jeg tænkte, det var et rigtig godt lige. Ja. Men jeg vil også have portvinen. Det vil sgu ikke synes. Nej, selvfølgelig. Det skal jeg til. Men selve julemaden, nu glæder vi lidt hurtigt henover, men der var vi enige om de mørke, kraftige øl. Gerne belgisk. Ja. Og ellers så ja, noget dobbeltbock og noget kraftigt tysk. Lige præcis. Ja. Ja. Man kan sige, der er kommet så mange bryggerier nu i Danmark, der laver dobbeltbock og laver... Det er ved at komme tilbage igen, ja, også til de gamle klassikere. Altså. Gamle klassikere, ja. Og man kan sige, dem der ikke ved, en bock er jo en kendelse, hvad der er en væder. Det er jo de tyske typer, ikke? Ja. Og det er jo en relativt overset øl nu. Ja, det er det i hvert fald. Paulaneren kender jo rigtig mange. Paulaneren kender de fleste. Ja. Ja. Og den vil jo passe godt til os til andre ting. Ja, men der findes rigtig mange andre også. Ja, det gør. Selv som bryggeri som Heineken laver en... rigtig god bok. Det er selvfølgelig kun i Holland, ikke? Ja. I den kolde tid. Ja. Så der findes rigtig mange gode bok i det her verden. Ja. Jeg tror ikke, der er ret mange, der er klar over, at den mest kendte bok i Danmark, det er elefantøl. Ja, præcis. Elefantøl er en bok. Ja. Sgu også en meget god øl. Ja. Det kommer måske ikke så meget væsen af sig, men det er faktisk den type, det er mere som en type, man kan reparere til. Ja. Ja. Jo, men der er ikke så mange, der ved, at Jacobsen, inden han ligesom stiftede Carlsberg, der var han jo sådan set i Bayern og stjælte noget gær til Danmark. Så hele den danske ølkultur, kan man nærmest sige, den stammer fra Bayern og den tyske øl. Det gør den, så det er vi faktisk flasket op med, og vi er jo det eneste land i verden, der kalder den pilsner. Det stammer sådan set fra... Det stammer fra pilsen, ned fra Tjekkiet. Og af samme grund, det er krukket, vi ikke kalde pilsner, jeg kalder lager eller lagerøl. Lagerøl, ja. Problemet med lagerøl i Danmark er blevet synonym med en rød. Både Tubo eller en gammel Carlsberg, som egentlig hedder Vienna. Som ja, er, som er jo overmiddel en classic i virkeligheden. Ja, præcis. Altså. Ja. Så lige et mix der, ikke? Ja. Men, nej, jeg synes, hvis man sådan sammensætter øl og julemad, det kan ikke generelt mad. Tung mad, masser af fedt, altså andet fedt, eller gås og vand, flæskesteg. Rødkål, altså syre, fedt. Der skal man fandt det mørke, tunge øl. Ja. Man kan sådan noget til at bryde syren, og sådan noget til at bryde fedten, og det kan alkohol, og de mørke, kraftige smage. Men der er de humlede øl ikke specielt gode. Nej. Altså de er bedre til frokostbordet, hvor de skal rense paletten. Ja, lige smage. Præcis. Og der kan de godt give sådan en ufed bitterhed til maden. Ja. Det samme gælder, som bruger øl i mad. Man kan altså have nogle fantastiske grødretter, eller stews, eller hvad det alt muligt. Altså, det skal man, der må man lege, eller så skal man kaste over det. Ja. Der er det heller ikke IPA, og det er heller ikke pilsner, man bruger der. Der er det mørke, lette, altså humlelette øl. Ikke bitre, fordi humle har det med at koge ind og give sådan en ufed billede. Lidt som man kender fra musik. Altså, den er sådan lidt kikset. Og sådan lidt tør for tænderne. Ja. Og den er ikke rar. Så skal man lege med det og lave en kraftig sovs til jul. Ja. Der kan man give den en skvis af en god bækjær, eller video i øvrigt. Ja, altså. Ja, det er lige så godt. Ja, ja, det sniger jeg lige her til jul, uden de andre serier. Jo, men altså pludselig vil jeg sige, jeg er ikke meget for hele en god bækiske dubler ned i sovsen. Nej, det er lige det. Hvad mindre har en god undskyldning for at åbne den der flaske, bare fordi den lige skal justeres. Ja, den skal lige, ja. Alle argumenter til dig. Sådan er det. Tusind tak, fordi du havde tid til at snakke med mig. Dejligt. Det var rigtig fedt at høre lidt om øl og julemad og om brewpubben her.
Det var rigtig spændende. Så. Jeg beklager, at min stemme er lidt krøllet her i vintertiden, men det, jeg håber, du... Sådan er det. Det er i orden. Skål. Tak for, at du lytter med på podcastserien Øl og Mennesker fra Beer Stories. Hop gerne ind på YouTube-kanalen Beer Stories for at se flere interviews eller instruktionsfilm om ølbrygningen og tips omkring øl generelt. Følg også bloggen Beer Stories på Facebook og Instagram.